Det oprindelige korsbånd er placeret centralt i knæleddet mellem de to lårbensknoger, gående fra forreste del af skinnebensplateauet bagud til den bagerste del af lårbensknogen. Ved rekonstruktionen tilstræber man, at det nye korsbånd får samme beliggenhed. Man kan anvende forskellige sener, sædvanligvis fra dit eget knæ, til at sætte ind i stedet for det ødelagte korsbånd. Bruger man bøjesener, åbnes huden lige neden for knæleddet på den indvendige side. De to bøjesener identificeres, og deres fæste på skinnebenet løsnes. Herefter trækkes senerne fri en ad gangen. Ved hjælp af et specielt instrument frilægges senen fra muskelfibrene. Herved kan man udtage to sener, som er ca. 18-24 cm lange. Disse sener renses for muskelfibre, og enderne sys med tråd. Herefter lægges senerne firedobbelt, så der samlet fås en korsbåndserstatning, som er ca. 10-12 cm lang, bestående af 4 elementer. Ved operationen starter man med at fjerne eventuelle rester af det sprængte korsbånd. Herefter bores en præcis kanal i skinnebenet af samme tykkelse som den udtagende sene. En borekanal laves herefter i lårbenet helt bagtil, skråt ud mod ydersiden. Igen i samme tykkelse som det kommende rekonstruerede korsbånd. Hvis der anvendes bøjesener til rekonstruktionen, trækkes senen ved hjælp af et bændel og en lille tværbarre op gennem begge knogletunneler. Tværbarren vippes og lægges på tværs af hullet på den udvendige side af lårbenet. Herved kan senen ikke trækkes tilbage. De 4 ender af korsbåndet trækkes stramt til og fæstnes enten med en skrue i selve skinnebenstunnelen eller med en skrue og spændeskive på den udvendige side af skinnebenet.